Velkommen til Endurance Sport. Jeg hedder Malte, og jeg vil i den her udgave præsentere for vores nyeste skud på stammen her i butikken, vores crosscykel. Vi har valgt at tage crosscykler ind op til den her sæson, da det er en ekstremt effektiv form for træning i løbet af vinteren, hvor man måske ikke har lyst til at sidde på spinningcyklen alle sine timer, eller ligge ud på landvejene, hvor man er meget eksponeret for vinden. Det, der gør en crosscykel så ekstremt interessant her i Danmark blandt andet, jamen det er jo, at vi har mange grusstier, vi har lidt kuperet terræn. De her dæk, der er lidt nubring på dem, så man fint kan stå fast både i mere mudret terræn, men også nogle klassiske stisystemer. Ellers så ser man en crosscykel, den har de her klassiske skivebremser, som man typisk vil kende fra mountainbike-verdenen, og det gør, at man kan bremse selv i meget vådt føre og i meget mudret føre. Vores crosscykler ligger fra 12.000 op til 30.000, som den vise cykel her, fuld carbonramme med ceramic force og hydrauliske bremser. Så kig forbi butikken, hvis du kunne være interesseret i at se vores nyeste skud på stammen, crosscykler.